og velkommen til Finansmagasinet. Hver uge sætter vi fokus på en ny virksomhed, og i denne uge sætter vi specielt fokus på virksomheden CSR. Egmont er en skandinavisk mediekoncern. Koncernen står bag ugeblade, magasiner, tegneserier, bøger, undervisningsmaterialer, aktivitetsprodukter, film, tv-serier, biografer, en tv-station samt digitale spil, spillekonsoller og en lang række digitale medier. Egmont udgiver medier i over 30 lande og har 6.300 medarbejdere. Derudover havde de i 2014 en omsætning på 11,5 milliarder. Udover Egmont-fondens arbejde har Egmonts arbejde med samfundsansvar, eller CSR, udviklet sig til, at de nu har 5 fokusområder. Egmont Social Compliance Program, UN Global Compact, antikorruption og bestikkelse, miljø og sikkert internet. Disse fokusområder er valgt på baggrund af deres vigtighed for at drive en succesfuld forretning og sikre fremtidig succes. Egmont arbejder med de 5 områder inden for de 3 P'er i den tredobbelte bundlinje: People, Planet og Profit. Arbejdet med CSR i den operationelle del af Egmont er baseret på compliance. Det betyder, at arbejdet er funderet i Egmonts Code of Conduct, som er deres retningslinjer for, hvordan de selv og deres leverandører og samarbejdspartnere skal agere og er et krav for samarbejde. Egmont skrev i 2013 under på The UN Global Compact, hvilket forpligter dem til at arbejde med menneskerettigheder, arbejdstagerrettigheder, beskyttelse af miljø og antikorruption. Shareholder value er der, hvor man skaber værdi for ejeren, for eksempel i form af en større indtjening. Når man gør dette, sætter man interessenternes interesser til siden. Stakeholder value er derimod, hvor man sætter interessenternes interesser først, for at opnå et positivt sammenspil med sine interessenter. Hvis man lægger fokus på Egmont, har de valgt at fokusere på stakeholder value, fordi de har så mange interessenter, de skal tilfredsstille. En af Egmonts indsatser for at sikre deres medarbejderes trivsel er Egmonts årlige medarbejdertilfredshedsundersøgelse, som alle ansatte i koncernen og dets datterselskaber skal svare på. I 2015 rangerede Egmonts medarbejderes tilfredshed, motivation og loyalitet betragteligt højere end de eksterne sammenligningsgrundlag. De ser denne tilfredshed som et udtryk for sikre og gode arbejdspladser på tværs af koncernen. De vil blive ved med at fokusere på træning og uddannelse af deres ledere og medarbejdere, f.eks. gennem General Leadership Training eller Egmont Masterclasses, som fortsætter med at være en succes. En del af Egmonts høje medarbejdertilfredshed siges at komme af deres indsats inden for ligestilling. Egmonts medarbejderstab har nemlig en næsten lige kønssammensætning med 46% mænd og 54% kvinder. Det samme relaterer sig til den generelle ledelsesniveau, hvor 53% er mænd og 47% er kvinder. Af miljøinitiativer har Egmont i 2015 blandt andet indgået et partnerskab med Coca-Cola om brugen af Plant Bottle i de norske biografer. På grund af flaskens komposition kan 50% af plastflasken genbruges. Der blev i 2015 indsamlet over 1 million plastikflasker i biograferne. Derudover har Egmont også fået installeret et grønt tag i København, som sikrer et bedre byklima, reducerer afstrømning af regnvand og bedre isolering af bygningen. Egmont har arbejdet med CSR i over 100 år. Udover det, de gør internt i virksomheden, bidrager de i høj grad også til samfundet via Egmont-fonden. Egmont-fonden er en erhvervsdrivende fond, der er finansieret af Egmonts datterselskaber. Formålet med fonden er at støtte udsatte børn og unge, der enten har faglige eller sociale udfordringer. Bare sidste år investerede Egmont-fonden over 83 millioner danske kroner i indsatser til gavn for børn og unge. Det var alt, hvad vi havde for i dag. I næste uge sætter vi fokus på Københavns Koncerthus og deres millionsvingeri.